Hej 0. klasse. Jeg hedder Jonas. Jeg kommer snart ud og besøger jer på jeres skole, og jeg har en fisk med, som vi skal kigge på. En meget, meget flot fisk, som hedder en torsk. Eller det vil sige, jeg håber, at jeg har en fisk med til jer, for jeg har ikke fanget den endnu. Inden jeg kommer ud til jer om aftenen, inden jeg kommer ud til jer, så sætter jeg nogle fiskenet ud i havet. Og om morgenen, inden vi ses, så sejler jeg ud i min båd og tømmer fiskenetten og håber, at der er en torsk i, som jeg kan tage med ud til jer. Hvis jeg nu er så heldig at fange en fisk til jer, så er den ikke levende mere, når jeg kommer ud med den til jer. Og det er der to grunde til. For det første, så kan en levende torsk ikke lide at køre i bil sammen med mig igennem byen ud til jer. Og for det andet, så skal vi faktisk kigge på torsken inde i maven. Vi skal åbne torskens mave og undersøge, hvordan den ser ud indeni. Det synes jeg er rigtig spændende. Der er mange mærkelige ting inde i en fisk. Der er noget, der hedder leveren, og nyrerne, tarmene, mavesækken, blindtarmen, galdeblære, hjerte, gæller, øresten og øjesten, hjerte, rygmarv, alle mulige mærkelige underlige ord. Spændende og flotte ting, synes jeg også, som vi skal undersøge sammen. Hvis jeg fanger en torsk. Men det tror jeg, jeg gør. Så her hvor jeg står nu, det hedder Øresunds Miljøskolen, det er mit arbejde. Man kan kalde det sådan en slags fiskearbejde. Jeg har fyldt med dyr, som alle sammen kommer fra havet omkring Danmark. Der er også torsk her i bassinerne. Kan jeg lige prøve at gå her og se, om vi kan se en torsk? Der svømmer en rigtig fin torsk rundt hernede, som jeg fangede for nogle uger siden. Den er ikke en kæmpe torsk, men jeg synes, den er ret flot. Se, hvad siger I så? Store, fine torsk, der svømmer rundt der. Ja, den er nærmest tam. Det er altså ikke noget, jeg har gjort. Vel, sådan har den været lige siden, vi fangede den og satte den ud i vores store akvarie. Det er altså ikke normalt, at torsk godt kan lide at blive klappet, så det må være en ganske særlig torsk, den her. Det er altså ikke den torsk, jeg tager med ud til her på skoven. Den her er blevet ret gode venner med, så den bor her hos mig. Den får lov til at blive her i akvariet. Men det er samme slags fisk, jeg fanger til jer, så den ser ud på samme måde som den fine torsk, der svømmer rundt her hos mig. Torsk, som bor i vores akvarie her på Øresunds Miljøskolen, som fiskearbejde hedder. Den er en ret stor fisk, synes jeg, men det er faktisk ikke en kæmpe stor torsk. For torsk er en af de fisk, der kan blive virkelig, virkelig, virkelig stor. Altså, det her, det er en lille torsk. Det her, det er en ret stor torsk, men slet ikke verdens største torsk. Kigger på billedet, så står jeg udenfor en miljøskolen med den største torsk, jeg nogensinde har fanget. Og som jeg husker det, så vejede den 10 kilo. Det synes jeg var en stor torsk. Den var altså så der. Og det næste billede her, det er en torsk, som det er bare et billede, jeg har fundet. Af den største torsk, som nogensinde er blevet fanget på en fiskestang. Og den tror jeg nok vejede næsten 50 kilo. Så en torsk kan altså blive en kæmpe, kæmpe fisk. Den torsk jeg er med til jer, den tror jeg. Jeg har ikke fanget den nu, så jeg ved det ikke. Men jeg tror, den er.
denne her størrelse. En flot, fin, lille tort. Jeg håber, jeg fanger en torsk. Og det tror jeg faktisk også, jeg gør, for jeg er ret god til at fange torsk. Og så glæder jeg mig virkelig, virkelig meget til, at vi ses. Det bliver både hyggeligt og spændende, det er jeg helt sikker på. Hej!